Så vi skal da helt klart lige have lidt teori og sådan noget, du. Der er flot, så det er rigtig godt. Ja. Går du på knappen her, jo? Og bare holde. Ja. Og så er din mobil her. Ja. Ja. Ja, det er rigtigt, der er sådan lidt fucked, og så jeg tror, der er lidt med knappen og sådan. Ja. Altså nu lyser GoPro'en, jeg taler om, ikke i bilen. Ja. GoPro'en, der begynder at have lidt ånd med tændknappen igen. Ja. Der er en lille vin fra gearkassen af, altså. Men jeg er helt vild med design. Det er meget amerikansk. Man kan godt se, hvor de har fået det ene fra Toyota, jo. Ja. Ja. Men man kan jo teknisk set også skrue den, som den er, og så fikse den op, og ja. Fordi så man, bliver man ellers at ømme over den, hvis den står ved sådan med pænsinder på, jo. Der er ikke så meget, der træner uden start der, og se hvor, altså der er ingen elektronik, ingen elektronik i den heller, jo. Ja. Jeg kan se, hvordan den kører ude fra, jo. Åh, ja. Det er rigtigt, man skal jo ikke være fart. Sådan der. Så starter vi lige den her maskine op her igen.
Det går med varer. Jeg pisser lige. For jeg kan mærke, at jeg skal pisse og så inden vi kører tilbage. Hvad? Ja, selvfølgelig. Ja, men det kan vi lige godt. Du kan. Åh, det er rigtig slemt. Så det her, ja. Jeg pauser lige den her. Der er en lille motor, ja. Har du set det der inspektionsvindue, der er på karburator? Det har jeg faktisk aldrig set før. Nede på karburatorhuset, kan du se, der er sådan en glasvindue. Ja. Jeg har aldrig set før, altså. Jeg har set selvfølgelig lige de der glasbål på karburatoren, kan du ikke se? Der er sådan en inspektionsvindue nede omkring svømmehuset, eller hvad, på karburatorhuset. Jeg har aldrig set før. Jeg har selvfølgelig set de der borger og sådan, hvor det. Hvor det er det, man kalder skibbål eller sådan noget, det hvor det nærmest en filter, der samler. Jeg kan lige høre den bagfra, så når man giver den skue. Kommer du igen, Dan? Stig ombord, hallo? Ja. Ja. Men du kan bare lige slukke den, og så pakke det hele sammen. Ja. Det gør jeg så, ja. Men det kan jeg lige sætte dig ind i på et tidspunkt, du. Ja. Nu har vi lukket nogen. Ja. Du kan vel stadig lige klappe den sammen og proppe den i posen. Ja, det kan jeg. Men det lige kører, så tager vi os derhjemme af. Åh, hvordan nu vil gøre det? Det er sådan her. Den skal bare gå i tappen, så det er fint at sidde i posen med den her. Sådan tænker. Ja. Det er sådan nogle gamle klassikere. Ja. Mm. Ja. Jeg finder mig stadigvæk, ja. Der er den opsat, den lyser rødt op i toppen her. Fuck, hvor er det koldt. Det går, fungerer, kører, kan man allerede køre i fra omkring 15 i timen eller noget, men det er jo den, der den er så lavgiveren, når det kun er, når det kun er fire fremadgående gear. Ja. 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 Ja.
Ja. Men heldigvis er vi så kort, så er det så tæt på og så. Det er virkelig som at køre traktor. Det er den traktor at køre i. Herlig gammel bil, ja. Det var tomgangsregulering, det er håndgassen. Ja. Jokeren, det stod her. Det der udmærket kun fordi, at jeg har læst instruktionsbogen til den og ved. Også for at finde ud af, at hvordan skiftemønsteret er. Ja. Jamen, fordi selv det symbol viser, at Det er bare en uldetryk sensor, så det er bare idiotlys en lampe, der lyser, hvis der er for lavt uldetryk eller sådan noget. Ja. Jeg tænker også sådan op ad siden og sådan. Ja. Så der ikke er så meget, som forstyrrer i bedene. Undskyld. Jeg skal lige vende på efter koblingsmålet. Så. Nu kan man bare kvæle sådan noget. Ja. Og jeg skal lige at... Ja. Det var rigtig fint og sødt. Så lukker du den bare, fordi så går den også helt smidig. Så bare farme af, ikke også? Sådan der. Nej, nu skal jo bare filme mig over og sådan. Ja. Blandt andet jo. Så kører vi sgu. Det er meget nemt at vende sig til det rette gear her. Ja. Nu
Jeg prøver at få det hele med. Ja. Jamen, så kører vi sgu. Ja. Og hvad kører vi nu? 40 minutes. Ja. Der er en fin sag, den her. Ja. Ja. Filmer lige her også. Det der ellers så. Ja. Mærk, den hopper godt, den her. Jeg fortalte den også. Ja. Gammel højtaler. Ja. Ja. Ej, hvor er den sød. Den er faktisk rigtig fin, ja. Og jeg mærker, det er ikke nogen raket, der sidder alle oppe i 4. Det lunder bare at sidde med 55 i timen. Ja. Jeg tror, det er bedre, jeg holder den der, så kan jeg filme den bedre. Ja. Det er håndgear, ja. Ja. Ret gearet. Ja. Det er ikke noget. Ja. Hvad er du i nu? Er det 4 gear eller? Ja, 4, og så er det absolut top, ja. Ja. Det er bare fordi dækkene som dig lige skal rulle til et runde igen, der sidder, der sidder så lang tid jo. Ja. Hvor meget kan du stadig køre den, maksimum? 120 står et kors kilometer til. Ja. Og det er en der kilometer i timen, så der er ikke nogen racerbil, der er det. Det er stik modsat den der X5 og sådan, jeg kørte i går den med 700 hest. Ja. Og kan også mærke ingen saveudstyring heller. Ja. Nå ja, så er det ikke godt. Det er godt nok sig til. Jeg har lige lavet en lille flyby, det kan tænke, at det var rigtig fint, så man bare lige kan se, hvordan den kører udenfra jo. Og ingen mor, nu er det lige at gøre blikket. Det er en rigtig hyggebil, det er, som jeg har råd at sige. Det er det. Hop, hop. Ja. Det gynger det gange. Det er bumletoget, ja. Det er. Og den duften inde i det vogn, den er så dejlig. Altså gammeldags. Ja, ja, jeg elsker duften af nostalgi. Ja. Ja. Hvad er det der, der er henne? Ja. Der er noget. Det er noget brammerbræt, hvor der åbenbart er noget vand, det holder til, eller noget. Okay. Og så radioen er dernede. Ja. Vi prøver den her. Ej, det er godt ufaldigt, den virker. Den virker fint, ja. P
pisser mig godt nok af, dit GoPro, det ikke virker ordentligt. Det er faktisk pissigt her. Jeg ved ikke, om vi kan vende ind ved den bygning. Jo, vi kan faktisk køre ned ad vejen, eller kan der, kan se, så er der en god indkørsel, vi kan vende ved. Så kører vi sgu. Jeg tænker lige, du kan køre en lille rundt mere, så kan jeg bedre fare vej. Så er det bedre, for jeg har zoomet ind på det nu. Og se det der inspirationsvindue, der er på karburator, det har jeg faktisk aldrig set før. Nede på karburatorhuset kan du se, der er sådan en glasvindue, ja. Jeg har aldrig set før. Altså, jeg har set selvfølgelig de der glasbål på karburatoren, kan du ikke se? Der er sådan en inspirationsvindue nede omkring svømmehuset, eller hvad, ja. På karburatorhuset. Jeg har aldrig set før, jeg har set selvfølgelig set de der...